Ja, hej, det er Anders. Jeg sidder her sammen med jeres lærer Ellen, og jeg har fået lov til at snakke med hende og interviewe hende, fordi vi skal jo have fundet ud af, hvordan en computer virker. Hvad der er inde i en computer. Og hvordan er det nu? Det er noget med, at hvis man nu tager en computer og skiller den ad, hvad finder man så? Ja, lige meget hvad du tager og deler det, for eksempel i 2, og bliver ved med at dele til, man ikke kan dele det mere, så er man nået til den mindste partikel, som man ikke kan dele mere. Og den mindste partikel, den kalder man et atom. Hvor lille er den? Den er meget lille. Er det lige meget, om jeg tager en stol, eller en kop, eller noget vand? Det er lige meget, hvad du tager. Hvis man bliver ved med at dele det i 2, indtil man ikke kan dele det mere, så er der kun atomer. Ja, så er der kun atomer. Et atom, det er en kerne, en positiv kerne. Og der er nogle elektroner udenom, som bevæger sig rundt om kernen. Og hvad er så elektricitet? Elektricitet, det er elektroner, der springer fra atom til atom. Okay. Så man kan lave elektricitet ved at få nogle af de der kører rundt om sit eget atom, til at springe over til et andet atom. Ja, det kan man godt. Så bliver det elektricitet. Så bliver det elektricitet. Okay. Altså hvis vi nu siger, at strøm er, at elektronerne bevæger sig fra den ene atom til den anden atom. Så mangler der jo en elektron i det atom, der lige har mistet en. Og så kan man sige, så bliver der jo for meget plus i den. Og der bliver for meget minus i den anden. Ja. Og så må det være noget med, at så skubber den, der har for meget, den skubber elektronen videre. Og så kan man sige, så kan den jo skubbe den elektronen tilbage igen til det gamle atom, eller den kan skubbe elektronen videre til et nyt atom. Mm. Ja. Altså, hvis vi taler om elektricitet, så er der 2 begreber, som man bruger. Og den ene, det er jævnstrøm. Hvor strømmen er jævn. Ja, og den går hele tiden i den samme retning. Og hvad er den anden? Og den anden, det er vekselstrøm. Så der er 2 forskellige slags strøm. Ja. Okay, og hvis jeg nu skal forstå det, så er det noget med, at hvis vi har 2 atomer, der er ved siden af hinanden, og vi på en eller anden måde skubber, sådan at en elektron fra den ene atom ryger over i det andet atom, ja. Så bliver det ene atom, så er der for meget minus i det ene atom, og der er for meget plus i det andet atom. Ja. Plus trækker jo så i sit gamle atom og vil have det tilbage igen. Ryger det så bare tilbage igen? Ja, det gør det. Men så er strømmen jo stoppet igen, eller hvad? Nej, det springer frem og tilbage. Elektronerne, de skifter retning hele tiden. Jævnstrøm, det vil sige, at strømmen går hele tiden i den samme retning fra den ene pol til den anden. Altså det vil sige, at plus- og minuspolen, det altid er den samme. Okay. Og det er for eksempel for batterier. Nu skal jeg lige prøve at forstå det. Altså at strømmen går den samme retning, det vil sige, at elektronerne bevæger sig i den samme retning. Ja. Så bliver det til jævnstrøm. Ja. Okay, så det er noget med, at elektronerne springer bare videre til et nyt atom, og så til et nyt atom. Ja. Så bliver det jævnstrøm. Ja, det går i den samme retning hele tiden. Vekselstrøm er en strøm, der skifter retning hele tiden. Det vil sige, at elektronerne, de springer frem og tilbage fra atomerne. Okay. Aha. Og så kan jeg forstå, at når elektronerne gør det der enten den ene vej, så det bliver jævnstrøm, så de går den samme vej, eller vekselstrøm, så de springer imellem 2 atomer, Ja. så opstår der energi. Ja.
Og hvad er energi? Altså energi, det er for eksempel, hvis du tager en pære, og der går en elektrisk strøm igennem pæren, så lyser den op. Så det vi ser, når en pære lyser, det er i virkeligheden elektroner, der bevæger sig Ja, fra atom til atom. ja. Og er det både, når elektronerne springer videre fra atom til atom og laver jævnstrøm, eller er det også, når de springer imellem atomer? Ja. Ja. Okay. Men jeg skal lige forstå, hvis alting er lavet af atomer, så kan der jo være elektricitet i alting, eller alting kan sende elektricitet. Altså så kan man sende elektricitet igennem træ og igennem papir. Er det sådan? Det kan man ikke sige. Altså jeg vil sige det på den måde, at der er nogle ting, som leder elektriciteten bedre end andre.